apartment din yan. Grabe, ang amazing. Come producer there. Model ang anak ay. Der er nogle billeder. Cake? Ja. Jeg har boet på midten der, så fortæl mig. Ja. Og hvis vi kører op i ansigtet på, så har han 22 grader i ansigtet. Det er et lille bærbart termisk kamera, vi har. Så vi er på rundt med. Ja. Det er smart. Det er et rigtig godt håndtaget, når vi sidder inde i værelset. Den er kun aktiv, når vi kører. Så vi har kameraet hele vejen rundt. Og når vi slår højre kringvis til, så går den kun over til at tage hele den højre side. Ja, og her, der kan vi jo så styre alle vinkene fra sådan noget. Og det kan være, at de ligger og sover derovre. Så. Vi kan også gå ind, og så kan vi styre pumpen herfra. Det er menu. Vi kan gøre det lige herfra. Ja. Det er faktisk noget af forbedringen, vi har fået her. Vi kan prøve at tage den der kamera, der hænger lige der. Bare faktisk nu. Så får du bruge den her til. Det er ikke nemt lige at vide. Nej. Kamera. Ja. Så skal den lige starte op. Den er lidt langsom. The train. Hvor det fint. Det skal vi lige øve os i, at vi ikke har alle vand med. Er det fordi, at der er mere udstyr, som tager plads? Nej, den har også mange derfor. Så var nok sådan frihøjde her. Ja, så julen, de var faktisk lige heroppe. Så der var sådan frihøjde der. Ja. Så når jeg stod hen ved gulvet der, den gik mig hertil. Ja. Altså det var gulvet førhen. Okay. Altså brofangen hang heroppe. Ja. Det var den der kæmpe træaksel egentlig. Og voldsomt. Hvad var det for Det er også en stor ito naman yung tank. Så de der 400 liter vand med, når vi kører frem. 400 liters. Så det kan faktisk sprøjte og køre fremad samtidig med. Forskellen er, at dem her autosprøjterne, der er pumpen koblet direkte på motoren. Ja. Det var den også med den gamle, så det kørte jo på det der kraftoverføring. Ja. Direkte på motoren, så kunne den ikke køre samtidig. Det er jo ikke det at flytte med så. Men det kan vi med den her, så der kan vi jo... Amazing! Vi sætter en joystick i her, så kan vi hæve den her. Så kan vi jo bruge den sådan, med så joystick, og så sprøjte vand ud over. Skal vi sætte mor og her bagved, i den her bagved, og så du hopper herind. Her. Hopper herop. Ayan o, ayan siya. Ayan. Det kan jeg. Ja, det er jo så en gammel tankvogn. Ja. Så det
Den er ikke så fancy. Nej, det er første gang, jeg kører en brandbil, eller med en brandbil. Det er jeg da stolt over. Det er jo blevet lidt en ting, jeg har gjort i de sidste 10 år. Så hvad så, hvis nu vi skal rykke ud lige pludselig? Mens vi kører her, Ja. så kører vi tilbage, og så vender jeg kanalen, og så hopper I ud, så render jeg lige ind og ændrer mit udstyr imens. Ja. Så regner jeg med, at de andre lige er klar til at køre ind. Ja, nemlig ja. Grunden til, at jeg lige tager sprøjten, det er fordi, den er så ny at køre i, så jeg er lidt usikker på den endnu. Ja. Jeg har kun kørt i den 2 gange, Ja. hvor det ikke har været skarpt. Så Det er ikke også nemt, at baden rykker først derude. jo, Ja. når jeg ligger hjemme og sover, så skal jeg inden for 5 minutter være oppe i mit tøj op på brandstationen, og så i brandbilen, så den skal rulle på 5 minutter. Så er det ikke mange tider. Guys, grabe ang experience natin. Der er vand. Ja, så skal vi prøve de gamle skolen i Tinglev, hvor vi har holdlederuddannelse nede på styrelsens plads dernede. Der har vi en gammel mælkebil, som kører. Skal du lige tænke over, når du bremser. Der er jo nogle skulderplader i, så du sidder under. Det er ikke så godt. Så meget ganyan, guys. Så mange gange, så må vi jo godt rulle frem, når vi kan se, at den der bil er så langt henne, du var længere henne før. Ja. Så må vi godt gå. Den her gør det endnu. Den anden, den er ny, der er det ikke sådan så slemt. Nå. Fordi den er mere lydindstyret. Ja, okay, ja. Og den er også noget kvikkere end den her. Ja. Den anden der var vi oppe over 90, og over de 70-80 stykker nu. Ja. Ved du, hvor mange heste den har sådan her? Og jeg kan ikke huske, at jeg mener, at det ligger omkring der en lille Okay. Hvad så Scania? Den har 410. Ja, det så jeg egentlig godt. Den gamle med sprøjt, den havde 418. Okay. Jeg tror faktisk, jeg har et billede til at stå op på stationen af begge biler der. Ja. Ja, det er den gamle brandbil, og så den her. Ja. Så kan du se, der er 3 aksler på. Ja, det er. Og den kan jo trække på alle 3 aksler. Og den kunne spærre på kryds og tværs. Ja, det kan selvfølgelig også komme ud til, hvor der er... Ja, det er jo så det, den nye den ikke kan. Ja. Det er jo så det, vi jo så må udnytte den her lidt mere til at komme ud. Der hvor den ikke kan køre ud. Ja, nemlig ja. Er det der træk på forhjulet der også? Nej, ja, den her, det kan vi sætte til. Ja. Jeg har faktisk aldrig prøvet det. Det har jeg godt lige bag, de kører på det der... Nej. Ang laki-laki niya, guys. Oh my gosh. Sobrang laki niya. Sa Pilipinas, hindi ko to nagawa. Pero amazing siya, guys. Men jeg skulle lige prøve at have vores sådan brandpakke på. Hawak. Ja. Grabe ang hawak ni Inday. Ja. Ang katakot, Day. Ayan. Ja, det skal gå stærkt. Normalt stærkt, så der kører vi jo stærkt med sådan en stor køretøj her. Ja. Så der skal man lige tænke lidt over, hvordan du tager svingen, og du skal virkelig være tung i nu. Ja, det er ikke Grabe. Ja. Jeg har taget pels på vej med 130 stykker i den her. Jeg tror slet ikke, de kunne løbe så. Jamen, den er blevet drosket. Den kom, der kunne gå over 1.500. Hold da. Første gang på ud. Nå. Så den blev drosket lidt. Ja, det er nok vildt. Det var 1.500 i lastbil. Det er godt. Det er så godt. Den anden, vi ligger på 110 stykker, når vi normalt. Pabalik na tayo, guys. Ja, det er også lige. Ja, må det ikke. We'll go back. Det skal jo også være snart.
Selvom I bliver udlært til at køre. Ja, sådan, altså vi får noget teoretisk. Faktisk er der ikke så meget at køre. Nå. Både derfor. Og der, ja. Og så har jeg prøvet om på Ørn. Ja. Har du fået i Amten også? Ja, 10 år der har jeg boet. Ja. Men det er måske også på grund af, at du er brandmand her, så... Ja, det der med brandmand, det kom så af, at jeg flyttede den op. Nå, okay. Jeg kan godt bruge noget ny asfalt. Ja, vi har ønsket det mange gange, og der er altid en eller anden undskyldning for at slippe for... Ja. Så kan sige, at I bare tage ud. Det kan godt ske, at det tager et par timer. Det kan tage lang tid eller noget. I don't know. Og det kan også tage kort tid, hvis det er sådan, at det er... Amazing, Ja, hvad betyder det? Automatisk brandalarm. Nå, okay. Så. Amazing na ano. As in, first time ko talaga dito. At saka first time ko din makasakay ng fire truck. Ay, grabe ang experience natin for today's video. Selvfølgelig lidt til os selv. Og det her, det er sådan noget, vi bruger til, hvis der er noget kemikalie eller noget udslip i nogle åer og sådan noget, så kan vi lægge flydespærrer ud og sådan noget. Ja. Så kan vi pumpe det op og skovle det op. Men hvad er det? Strøm, altså det her, hvad er det for? Er det strøm? Ja, så der er luft på bremser, så vi ikke skal holde vand på det pumpe op. Ja, den der. Okay. Kom na. Lidt om over på den anden, ja. Ja, det der er forskellen her, det er, at vi lægger sådan en tilblander her på. Nå. Når vi på den her imellem de der C-slanger. Ja. Der sætter vi den der i. Og så kan vi simpelthen lave skub med den her. Okay. Vil du prøve? Prøv at lave skub. Ej, gud. Er det tung? Så skal du tænke på, at der hænger en slange her, hvor der er x antal liter vand i. Der kan levere 200 liter vand i minuttet. Hvordan så blev det tilsat noget? Ja. Oh, it's so strong, huh? There's water. Because you love your... I said it's so strong. Så sætter du en slange ind i her, og den slange her, den går så op til det her rør. Og der sætter vi så den her slange herfra, og så ned i de her dunke her. Og det er så skub. Det der er smart ved sprøjten derovre. Jeg ved ikke, om du lå mærke til en af stusserne derovre, det var malet gul. Nej, det kan jeg jo ikke lide. Nej, det kan vi lige gå og kigge på. Ja. Det er så smart, det blander selv. Og herinde der har vi så klar, vi kan få det ud og fylde op med 3 kubikmeter vand. Vi kan have. Okay. Som en... hvor vi kan hælde vand i, og så stadigvæk komme vand fra, så slukke ilden af, så vi kan flytte det. Nå. Mens den her er ude af mere vand. Amazing. Amazing, amazing. Laki. Den her. Den har selv sådan, at den blander skum. Nå. Den her, der sidder 120 liter skum herinde, der er allerede klar til at blive sprøjtet ind imellem det der vand der. Ja. Så det er rigtig smart. Gode ting vi også har fået, det er at vi har fået fjernbetjening. Fjernbetjening? Ja. Så kan vi tage den med og stå henne ved siden af branden og faktisk styre pumpen derfra. Nej, undskyld. Ja. Vi kan også styre vores lysmast derovre. Ja. Den kan jeg ikke lige køre op lige nu. Nej. Men henne foran der sidder der en lysmast med
Jeg kan lige holde mig helt op på, men jeg mener, det er 8 lamper. Ayan din, meron din sa extra. Yes. Så er det selvfølgelig arbejdsuge hele vejen rundt. Vi har en informations-LED her, så den kan skrive advarsel og sådan noget glat. Ja. So, ayan pala guys. Ayan, oh. Magda-try sila mag-dress. Will do progress. Ja, vi har også damer, der er brænde. No. Ja, det er min. No. Ay, cool. You will try it. Og så sidder vi sådan her flot her. Amazing, guys. Amazing. Nå. Du skal lære det. Måske huset er brændt nu. Hvis jeg ligger hjemme og sover, Ja. og så til jeg heroppe og på vej ind i brandbilen, der er jeg under 5 minutter. Og så er jeg med i flæskesteg med... Står bare med at lidt. Stag. Og se her, det her, det var den gamle brandbil. Det var den, vi havde før, den der. Den var meget større. Du kan se, der var 3 hjul her af siderne der. Ja. Og det var sådan, vi kunne... Det stod sådan her, skulle nå alle tingene sådan her, fordi det var så højt. Godt. Ayan na, den er færdig nu. Vil du prøve også? I will never, you have to try it. Er det også? Ja. Det er tungt tøj. Det er tungt tøj. Så sådan en plads på bag. Nå. Og jeg også lytter det. Grabe yung experience namin ngayon, guys. Amazing. Jeg er nødt til at holde det her på. No. Så bliver du nødt til at sove det her. Nå. No. Ja. Der er på endnu. Ja. Sådan der. Ja. Men ikke skifter. Njøvning. Ja. Når vi var inde i brand. Amazing, Griff. See? You just proved it. Ay. Nå. Okay nu. Du kan godt mærke, du får varmen. Ja, varmen, og det er... Ej. Er det Så tungt? prøv at gå ind i en lille bygning med 600 grader. Hvordan nu? Hvordan det er. Ellers så skal hen og stå og arbejde med den der klipper der. I det der tøj. Ja. Nå. Jeg ser det. Og det er samtidig heroppe. Sådan her eller sådan her. Så var det god funktion. Det kræver lidt. Ja. Det er ikke fordi jeg er den bedste. Det går. Det går. Yeah. Jeg vil lige prøve at høre opkaldet. Det her, det er den her, når jeg... Hvordan går af om natten. Så er det bare afsted. Ja. Og så der er nogle gange, du har syg. Hvad? Der er nogle gange, der har du syg. Ja. Ja, så skal du aldrig komme. Eh, di Pasko. Sinuot na yung sapatos ng daddy niya. Hindi ko. Padray nyo.
Ganda. Amazing. Tignan nyo si ate girl. Na-prank ako ni ate girl. Meron din sila, oh. Ang dami nilang mga uniforms dito. Ang ganda. Maganda. Maganda. Ang ganda. Philosophy. Ah? No? Di, basta ba? Ito yung ambulance dito. Ambulance. May blink. Det er et lille display, så de styrer arbejdslys og sådan noget. Men igen, der ligger hjertets eget, eller den der fortæller alting om din krop. Ja. Man har det der. Vi hjælper gerne med at bruge sparringboard der. Vi hjælper jo også mange gange med mange ting med dem her. Jeg har haft, inden for det sidste halvår, der har vi været hen og assisteret med et hjertestop, hvor vi var hen og sidde og trykke på dem. Der havde de arbejdet længe. Så der var vi med til at hjælpe dem med det. Ja. Ito yung loob ng ambulance nila dito. Vi hjælper også med, når vi får folkene ud af bilerne. Ja. Og så på gården og sådan noget der. Ja, den der. Det er jo også en del af vores opgave. Ja. Men det er dem, der styrer. Grabe si Hendrik, hindi na ni tanggal yung uniform. Ano, iuwi mo yan dong? Iuwi na siguro. Hey, remove it na. Får du lige finde af det? Sådan. No, det er smart. Ja, den er stor hjælp. Så er vi sødt. Det er til sko. Ja. Au, au. Ja, det Så blev den rød her. Ja. Så ved vi altså, så er der kriminelt med vand. Ja. Nu har vi ikke så meget vand tilbage. Ja. Så det har faktisk også en lækker funktion, vi har fået der. Ja, det må absolut være jo. Og vi kan også sætte sådan en lysrører på. Ja. Så er det vi faktisk har fået på den her. Så kan vi lige få vasket fingre. Og du skal ikke lige stikke fingrene direkte ind under her. På det varme. Og det bliver 85 grader. Så jeg er varm, mand. Vi har energi for resten. Det er sådan noget energibar og sådan noget, så vi kan få lidt... Ja. Det er nok samtidig ude i mange timer. Ja. Hvornår tingene også på øverste hylde. Så høj var den. Ja. Fuld. Ja. Altså, det den kunne kravle henover på forhindringer og sådan noget. Ja. Det savner vi jo selvfølgelig, men vi er også blevet glade, fordi den her den er mere ergonomisk for os. Ja. Og sådan noget der. Ja. Ikke så meget. Bare den der den gamle der skulle være 2 for at få den ud derfra. Ja. Den her kan man tage alene. Der vejer ingenting, den kører på batterier. Okay. Og den kan sættes til nogle af de